Ja. Det er sat på en lille pige på 10 kilo, der kører 2 mænd. Ja. Hun cykler godt nok langsomt. Jeg filmer mennesker, som om det er dyr. Hvad? Jeg filmer mennesker, som om det er dyr. Som om det er zoologisk have eller sådan noget. Sammen. Som om at det er, hvad hedder det, som om vi er Disneyland eller sådan noget. Det er fint. Det er et hårdt job, hun har med. Man skal have kørekort, ikke? Det er fordi de kan, fordi de skal betale til andre, jo. Ja. Hun tjener måske $5 på det her. Ja. Og det tager 20 minutter. Og hun skal ned og gå hele tiden. Jeg arbejder hårdt, det er. Hvor er vi henne nu? Vi er på Vietnam, der også det her. På Broadway. Og en dejlig dame her. Filmen lige en spatter. Alle lige kigger på det er sådan en lille dame, der kører sådan to. Ja, jeg filmer. Hvis der var to Tynde. jæpper. Ja. Så 2 jæpper, mand. Nej, den 90 kilo. Så det er jo sådan, at tage sport. Se mere. Vi kan næsten gå hurtigere end det her, så det? Jo. Så mange mennesker der. Det er i New York. Det bevæger sig engang, mand. Hvor meget sagde du til den, efter jeg sagde 15? Jeg sagde bare 10 hele tiden. Vi kunne godt have fået ned på 10, men fuck det. Brightest day, blackest night. Hvordan film vil den at se går? Holy. Take me to the candy shop. Green Lantern. Great movie. Spørg mig en fra. Hvad? Dejligt. Som om det ligner hende af vores slave eller sådan noget, det alle kigger bare. Ja, jeg filmer. Så du har den her. Ej, det er kun 500 kubik. Jeg tænker bare, hun tæller ned, hver gang hun ser en skilt. Ja. Så har hun sort der. Så er det bare ikke noget, så tænker jeg, hvad fanden har jeg mærket? Jeg filmer den her. I Danmark vil jeg koste 300 eller sådan noget. Ja, det er sindssygt. Det er langt. Se dem, se de piger der.
bliver vi skudt ned eller sådan noget. Madigan, El Gringo. Jeg tror ikke, at det ser for hardcore ud. Jeg filmer ham der oppe i hovedet. Nej. Hvorfor? Det er hardcore. Det er lagt med. Han kæmper stadigvæk. Ej. Hun burde se ind til Tour de France, hva'? Nej, da! Hvad er det? Han blev kørt ned. Hvem? Ja. Hvad? Han blev kørt ned. Hvem blev kørt med? Ham der cyklede. Og det er i siden der. Ja. Det er første gang. The car hit the bicycle, is that what it is? Ja, Ja. jeg giver en 20 om lidt, så bringe. Giv hende en 50'er. Hvad? Giv hende en her. Vi giver hende. Giver en fandme min telefon. Sødt, mand. For min iPad. Hun er vant til det jo. Han er stor. Ja, jeg må nødt til at filme ham. Ja, han kigger. Og Hun havde hørt den. han er kæmpe, mand. Jeg kan næsten ikke åbne øjnene, mand. Dejligt, det er godt at opleve. Ja. Sjovt. Meget sjovt, tak skal du have. Han er den fede der, jeg står og filmer ham. Og de kigger virkelig mærkeligt, fordi det er sådan en lille pige, der er en, der overhælder os. Ingen. Broadway, koncert. Jeg tror normalt, hvis det var en sort en, så ville han have snakket med os. Ja, Hende, hun arbejder med øjnene ude i buksen. ja. Helt venstre. Tid. Jackson, det er de yngre, der stod. Hende er en hvid. Og ved du, vi sagde $10 til starten. Kommer han til. Nice car. Det er sjovt det her. Nice her. Nice her. Nice job. Så er det... Wow. Kan du se det hus der? Åh!